Ja, og I kan også høre mig deroppe bagved. Fantastisk. Jamen, velkommen tilbage fra påskeferien. Jeg håber, I havde en god ferie. Jeg håber, I fik mødt familien igen og har set noget til bekendtskabskredsen. Og hvis det regnede alt for meget, så læste I uden tvivl beton, og I behøver ikke at protestere på det her tidspunkt. Før påsken, der nåede vi igennem bjælker, og vi nåede igennem søjler. Vi mangler lige et enkelt konstruktionsemne for at blive færdige. Vi mangler nemlig noget med plader. Og man kan sige sådan, hvis det bare er en enkelt spændt plade, jamen, så spænder den præcis ligesom en bjælke. Den eneste forskel på en bjælke og en enkelt spændt plade er, at bjælken er normalt forholdsvis smal. Den har den bredde, der typisk er til, for at vi kan lægge trækarmeringen ned i bunden. En plade har den bredde, der skal til for at lukke et hul. Altså skal vi lave en etageadskillelse på, hvad skal vi sige, 6 gange 20 meter, så får vi fat i en hel bunke enkeltspændte dækelementer, eller pladeelementer. De er 6 meter lange, de er måske 1,20 meter brede, og så lægger vi sådan en 15, 16, 17 stykker op ved siden af hinanden. Og hvordan regner vi på dem? Vi regner på dem som bjælker. Armeringsgraden er lidt mindre, fordi, som sagt, bredden er bestemt af, at vi skal bare lukke et hul med den. Et byggeri med sådan nogle elementer kan se ud som det her ude fra RUK, og her ligger faktisk elementer, der bare spænder derfra, dertil, derfra, dertil og så videre. Der er en understøttende væg der, der er en understøttende væg der, og man har simpelthen lagt store mængder af elementer op, der bare ligger på den her led. Sådan nogle huller, sådan nogle plader kan være massive, eller de kan være nogle med huller i, men de har alle sammen det samme problem, som vi har med en bjælke. Nemlig det der med, at hvis det er en samle understøtte bjælk, belastet jævnt med en last. Så har vi en udbøjning, der er 5,384 gange nyttelasten P plus egenlasten G, dividet med E, I gange L i fjerde. Og M max, jamen den er jo den berømte en ottendedel. P plus G gange L i anden. Så det her talte vi lidt om, da vi kiggede på de konstruerede bjælker. Men sandheden er jo her, at fordobler vi længden, så firedobler vi maksimalmomentet, men vi 16-dobler udbøjningen. Hvad kan vi så gøre for at få større bæreevne eller større stivhed her? Ja, vi kunne putte lidt mere armering i, men vi kan ikke putte 16 gange så meget i. Så kan vi prøve at fordoble eller tredoble højden af pladen eller bjælken, så stiger stivheden. Men tredobler vi højden, så tredobler vi altså også egenlasten. Og det er ikke særlig godt, fordi det betyder, at så begynder vi at bruge en meget stor del af bæreevnen bare til at bære elementet selv. Og det er altså en skidt handel. Vi laver det, for at vi vil have det til at bærer en eller anden bestemt nyttelast, og vil have en eller anden bestemt spænd, og nedbøjningen må ikke være for stor. At se det her bidrag, når egenlasten svulmer op, fordi vi øger dimensionerne, er ikke særlig rart. Det er ikke særlig effektivt. Med en normal betonplade, der er P og G måske nogenlunde samme størrelse, hvis vi har et spænd på en 5-6 meter. Det er sådan det normale. Men så forestiller vi, at vi skulle fordoble det, og vi tredoblede den der, ja, så giver vi fra 50% af styrken og stivheden gik til at bære egenlasten, til at nu er vi oppe på måske 75%. Jeg mener, det vil ikke være økonomisk godt. Så hvad kan vi gøre? Jo, vi kan tage at sige, det er en rigtig engelskspændte
plader er meget gode, men hvis vi nu lægger noget, en betonplade ud, vil jeg have støbt en betonplade her, så kan vi jo se, at vi har armering på den ene led og armering på den anden led, og det er den samme beton, der bliver udstøbt med. Så kunne vi måske udnytte det med, at på den ene led, der udnyttede den armering, der gik på den led, og vi udnyttede betonen. På den anden led, der er det anden armering, vi udnytter, og den samme beton. Fordi ja, så er der tryk i to retninger i betonen, men det betyder ikke noget. Styrken skal bare være stor nok i begge retninger. Så vi kunne egentlig godt tage og sige, jamen kunne vi så ikke regne på sådan en dobbeltspændt plade? Bare ved at sige, det svarer faktisk til, at der ligger bjælker på den ene led og bjælker på den anden led. Så får vi dobbelt udnyttet af materialet. Og svaret er, ja, sådan kunne vi godt tillade os at regne på det på. Men der er altså lidt mere i det. Det er der, at jeg vil tillade mig lige at lave et lille forsøg. Yep. Vi laver et pladeforsøg. Og det er jo det her med, jeg har svært ved at stille en stor 5x5 meter betonplade ind og lave et forsøg her. Så vi har en anden grå plade her. Så jeg vil lægge op. Nu er den simpel understøttet. Og det her, jeg ikke kommer i tanke om, jeg mangler noget. Jeg er tilbage om et øjeblik. Ja, det gik hurtigt. Jeg sætter lidt belastning på her. Vi sætter 6 kilo på. Og jeg tror godt, vi alle sammen kan se, at den giver sig en del. Og nu taler vi om nedbøjning. Så er det en naturlig mål nedbøjning. Så jeg laver det med den her præcisionsopstilling. Der, vi har retskinnen på, vi måler her, og vi aflæser her til 32 mm. Godt. Hvis vi nu taler om så at lade den spænde på begge leder, 32 mm var det, vi havde nedbøjning. Vi er enige om, at rent logisk, hvis nu spænder på begge leder, og udnytter samme styrke og stivhed på begge leder, så burde de 32 mm falde til 16, ikke? Hvis det bare virker som bjælker i de to retninger. Vi skal lige ændre lidt i opstillingen her. Sådan. Og så er den nogenlunde på plads. Nu er denne her kvadratiske plade understøttet langs alle fire sider. Og ligesom før, så sætter vi lige vores 6 kilos belastning på. Før havde vi 32 mm nedbøjning. Nu gætter vi på 16. Men igen, på med måleropstillingen, og vi måler her, og jeg finder ud af, at nu bøjer den kun 11 mm ned. Aha! Så først havde vi 32 mm. Nu har vi 11 mm. Det er sådan en hovedregning cirka lige med 33%.
Det er derfor, vi skal tale om dobbeltspændte plader. Vi fik ikke bare halveret nedbøjningen. Vi fik reduceret den faktisk ned til en tredjedel. Så kan vi sige, er der så andet sært, der foregår her? Det er der faktisk. Se, hvad for et hjørne der er til os. Ja, bum. Det der, det var det, der kunne ses. Jamen prøv en gang at se. Det hjørne her, det er faktisk vippet op. Og det kan være lidt svært at se. Men vi prøver lige noget. Normalt det, vi gør, hvis vi tjekker, om ting ligger til, det er, at vi banker lige på det. God fast. Ja, det er svært at bruge mikrofonen to steder på en gang. Det, man kunne høre, er, at herude ved hjørnet, der ligger den faktisk ikke til. Hjørnet er vippet op. Det er en af de ting, der generer os lidt ved plader, at når man lægger sådan en last på, det er fint. Nedbøjningen falder til en tredjedel her, men hjørnet vipper op. Derfor, når vi normalt bygger med dobbeltspændte plader, så gør vi noget for at holde hjørnet nede. Det gør så simpelt som, at man bare har en etage ovenpå, der står ovenpå hjørnet. Men har man ikke det, så er man som regel nødt til at få hjørnet forankret ned. Godt. Hvorfor væver jeg rundt i det? Jo, jeg væver rundt i det for, at vi har sådan, som ingeniør, rent logisk, to muligheder her. Enten så bliver vi ved med at regne det som enkeltspændt, men vi kunne have bjælker på de to leder, svarende til armering på de to leder. Eller så kigger vi på lidt pladeteori, fordi det er åbenbart prisen for at kunne komme, for at kunne få den fulde gevinst. Ja, det er simpelthen, der foregår noget ekstra her. Og det bliver vi nødt til at sætte os ind i. Selvfølgelig kan vi gøre andet for at nå ud på store spænd. Vi kunne for eksempel vælge at sige, at vi nærmest havde et T-formet profil på den her led. Det kunne være ribber på den led. Det kunne være, at vi havde ribber på begge leder. Et eksempel på det med ribber på begge leder er noget, I vil kunne se inde i Ilums bolighus parkeringskælder. Det er nemlig sådan, at hvis I går rundt deroppe i butikkerne, så er der 4,5 meter imellem søjlerne. Men er vi nede i parkeringskælderen, så har de altså ønsket 9 meter imellem søjlerne. Og for at gøre det, så har de været nødt til at udnytte det med dobbeltspændte plader. Og så har I været nødt til at sige, jamen i øvrigt, så er tværsnittet i de der plader så nærmest T-formet, svarende til, at vi har nogle ribber, nogle kroppe i T-bjælkerne, der kører, går ned her, og så kører på begge leder. Så kan man selvfølgelig sige, hvorfor kunne de ikke bare have kørt med de 4,5 meter imellem søjlerne der? Nogle af jer, der har prøvet at parkere i en parkeringskælder. Hvad er jeres ærlige mening og alle de der søjler? Uanset hvor få der er, så er der for mange. Og der er måske også nogle af jer, der har prøvet at bakke ind i sådan en. Det er faktisk en temmelig irriterende måde at få en bule bag på. Men altså, kort sagt, vi kan øge spændet ved at udnytte det dobbelt. Ved at lade pladerne være dobbeltspændte. I kan se her, hvis nedbøjningen falder til en tredjedel, så kunne man vel øge spændet med en 30-40% bare på grund af det. Og det er der noget ved. Og det er derfor, det er en af grundene til, at vi bruger 3 sessioner på plader. I dag, der tager vi lige den generelle pladeteori, og så tager vi en løsningsmulighed, der hedder elastiske plader. Det er i virkeligheden mest til anvendelsestilstanden. Så næste gang, så kigger vi på brudbæreevner. Vi har et par nedervidt, de approaches,
Et, som er rektangulære plader efter DS411. Nemt, simpelt, enkelt, men du har kun til rektangulære plader med understøtning langs alle fire sider. Og så har vi en her, vi kalder strimmelmetoden. Den kan vi stort set bruge til alt, også til sære plader med huller, alle mulige åndssvage steder. Og det er vi nødt til at kunne, fordi jamen, når vi har plader, så er det for eksempel etageadskillelser. Der er huller til ventilationskanaler, der er huller til trappeskakte. Eller også ad vægge, og der sætter folk jo døre og vinduer i væggene. Og det vil vi godt kunne regne på, jamen så er vi nødt til at gå over i strimmelmetoden. Og den sidste omgang, der er vi faktisk på en øverværdiløsning, der regner vi på brudfigurer. Det skal man være lidt forsigtig med, fordi det er en overvurdering, men rammer man den rigtige brudfigur, altså den, der svarer til præcis den måde, pladen går i stykker på, så giver den her nogle fantastisk gode løsninger, der passer rigtig godt. Og beregningerne med den her metode er markant mindre, end de er med strimmelmetoden. Og det er derfor, vi godt vil snakke om den. Ja, lidt spørgsmål her. Se, noget af det næste, vi skal snakke om, det er generelt pladeteori. Det er en lidt hårdere omgang, men vi klarer den på cirka en halv time. Så jeg havde egentlig planlagt, at I lige, jeg ved godt, I synes, I lige er kommet ind, men I har været her i 20 minutter. Klokken halv kører vi videre. Og så lover jeg, for at den næste pause kommer I til at trænge til.